God aften og velkommen til den 11. time, som bliver lidt anderledes i aften. Vi har nemlig ingen gæster. Til gengæld har vi i de sidste par timer stablet et program på benene. Vi har en bunke sager, vi skal have ordnet. Man kan sige, at aftens program er blot endnu en dag på kontoret. Jeg har fået en del henvendelser fra et blad, der hedder FHM. Først troede jeg, det var et bilmagasin FDM. Det viser sig så, da jeg køber det her på tanken i går aftes, at ekspedienten kigger mærkeligt trist på mig, da jeg beder om det her blad. Men altså, det er jo altså et blad med nøgne piger, og der er sådan historier fra en skør, skør verden. Blandt andet så står der hernede, nederst der står der, så gør det dog FM's guide til druk, hor og storvildsjagt. Og så er der også en historie om herop røvsultne kannibaler. Mød 10 psykopater, der næsten kan få dig til at blive vegetar. Og jeg sidder og kigger lidt i bladet, og de har altså spurgt mig, om jeg vil deltage i et interview. Daniel, kan du ikke lige komme ind? Du er, man kan sige, du startede som militærnægter på den 11. time. Ja. Så blev du forfremmet til produktionsassistent. Ja. Og i aften er du vel produktionsleder? Ja, det kan vi godt sige. Ja. Noget i den retning. Ja. Det er jo, du har jo gjort lynkarriere. Det må man sige. I Danmarks Radio. Ja. Du er vores Obama. Det er disse tider. Ja. Ved du hvad? Det her FOM, jeg har lagt mærke til på dit skrivebord. Der har jeg sådan et billet. Jamen, der er et billede. Eller hvad er det for en blad? Jamen, det er HFOM-bladet. Det er sådan et billet, jeg faktisk har fået i din post engang, eller fundet, til sådan en fest, hvor man kunne komme ind og okay. deltage. Og der så det er anden gang, du optræder som mig? Ja. Ja. Men synes du, at det vil være et godt sted for den 11. time at optræde? Det vil være udmærket sted at få fat i nogle nye seere, fordi det er jo ikke dit segment, umiddelbart. Okay. Det er lidt mere i retning af damer, hurtige biler, TV3 og T. Hansen. Så det har slet ikke noget med mig at gøre? Ikke rigtigt. Nej. Men hvad hedder det? Ham journalisten her, du kan se, jeg har skrevet hans nummer ned. Kan du ikke ringe til ham? Jo. Og sige, at hvis vi eventuelt har tid senere, ja. Så må han godt forberede nogle spørgsmål. Han hedder Lasse. Lasse Schelbæk. Ja. Og det er hans nummer, det der. Så ring til ham og så sig, han skal forberede nogle spørgsmål, og så laver vi interviewet. Det gør jeg. Ja. Fint. Ja. Vi skal også have ordnet en anden ting. Det er sådan, at TV2, Vejret, som jo er et program i sig selv, de har fundet på noget ret interessant. Jeg synes, det er en god idé. De har et videokamera i en fuglekasse. Og på den måde kan de følge foråret, der nu er kommet. En lille blommeise er flyttet ind i deres fuglekasse, og de kan altså så overvåge den med et lille kamera og se, hvad den laver derinde. Lad os lige prøve at se, hvordan det fungerer, når de bruger det i programmet. Vi har fået en ny beboer i vores værhave. Det er blommeisen her, der hele eftermiddagen har været super duper interesseret i vores nye fuglekasse. Og vi vil meget, meget gerne have den flytter ind, for fuglekassen har nemlig indbygget video. Forstået på den måde, at vi kan sende billeder hele foråret og sommeren fra familieforøgelsen og privatlivet. Og ja, dermed kan vi vist godt sige velkommen til den, og hermed også god aften og velkommen til Vejret på TV2, hvor jeg lige, når jeg skæver op her, kan se, at der er godt nok ikke nogen fugl i fuglekassen lige nu, men den har været interesseret hele eftermiddagen. Vi glæder os altså meget til at vise billeder af det. Og så været i dag. Ikke for at konkurrere, men inspireret af netop TV2, vil vi også godt have vores egen fuglekasse her på den 11. time. Det er ikke sådan, at jeg lige kan se den herfra, fordi vi har sat vores fuglekasse op i
hos Ørstedsparken i København. Og inde bag det lille hul, der gemmer sig også et overvågningskamera. Og det er i øvrigt en statue af Natalie Sale, hende der stod bag Sale skole. Det er et monument for hende, som folk, der kender parken, ved, hvor vi er. Men det, der er vigtigt, det er, at inde bag det lille hul har vi altså også et kamera, som også kan filme om natten. Der er ikke flyttet nogen ind i vores fuglekasse, i hvert fald ikke, da vi tjekkede før udsendelsen. Men hvis vi prøver at stille over til vores kamera, så ser man fuglekassen indenfra her. Og jeg skal sige, at grunden til, at det ser sådan lidt utydeligt ud, lidt grynet, så er det fordi, at det er det, der hedder night vision. Det er jo mørkt udenfor nu, og vi filmer altså inde fra kassen og kan filme i mørke. Og så har vi, man kan se, at man har lagt lidt, sådan lidt græs eller lidt halm i bunden, men ikke nogen beboere i vores fuglekasse i hos Ørstedsparken. Ikke endnu i hvert fald. Men vi stiller tilbage i løbet af aftenen, og så kan det være, vi får besøg. En anden ting, vi også skal have ordnet. Man kan sige, det er en form for forårsoffensiv imod TV2, vi sætter i gang i aften, fordi hver aften, når jeg kører ud for at sende programmet her, så kører jeg over Langebro, og der møder det samme syn mig hver evig eneste aften. Jeg kigger op og får øje på en gigantisk neonreklame for TV2 Zulu. Den er flot, det er ikke sådan lige det, der sætter en op til at sende her på DR2. Hvis vi kigger på reklamen i dagslys, så ser den sådan her ud. Det fungerer på den måde, at der er et neonskilt, hvor der står Zulu, og så er der også den her Zulu-neomand, der hopper op og ned, men der er også en høne og nogle æg, der triller ned, og så står der Zulu, fordi vi elsker TV. Vi vil også gerne have en reklame, men har ikke helt de samme midler på vores lille program. Derfor skal vi nu ringe til den beboer, der bor i lejligheden her nedenunder. Det kan man simpelthen bare slå op på telefonbogen. Han hedder Simon. Og bor altså nedenunder TV2's Zulus reklame. Det er Simon. Ja, god aften, Simon. Det er Michael Bertelsen fra Den 11. Time. Jeg skal lige sige, at du er i fjernsynet nu. Okay. Kan du høre mig? Ja. Jeg putter dig lige på medhør, og så så kan jeg nemlig bevæge mig frit. Hvem var det igen? Michael Bertelsen, Den 11. Time. Hvis du tænder for dit fjernsyn, har du dit fjernsyn tændt? Ja. Så skal du slå over på DR2. Okay. Ja, jeg kan godt se dig. Kan du se en mand i hvid skjorte og slips, der gør sådan her? Kan, ja. Det er mig. Så du... Ja, ja, ja. Nu skal du høre... Vi vil jo meget gerne prøve at konkurrere med den neonreklame, du har oppe ovenover din lejlighed. Hvis vi lige prøver at kigge på ejendommen ved Langebro, så bor du her bag de her tre? Er det her, du bor? Altså, jeg bor bag ved venstre tårn. Altså heromme bag ved det her? Ja, men... Hvem bor her? Det gør min lille søster. Din søster bor bag de her? Ja. Okay. De to venstre vinduer og venstre tårn. Okay.
Ja, men vi har brug for lidt flere vinduer. Hvem bor her? Der bor en, der hedder Dorte. Okay. Hvordan er det at bo under neonreklamen? Er det noget, du sådan, er generet af, eller? Nej, det sidder uden på bygningen, så man ser det ikke så meget. Okay. Hvordan er det kommet i stand? Altså for I, er det en ejerlejlighed, en andelsforening? Det er en andelsbolig. Får I så noget penge af TV2 for at reklamere, eller? Ja, der bliver givet nogle penge fra. Okay. Men det er ikke noget, der, altså du ligger ikke, altså det er ikke noget, du sådan tænker over i det daglige. Nej. Altså det vi godt kunne tænke os, det var, og det, altså må du bare sige ja eller nej. Ville vi her fra det program, der hedder den 11. time, kunne altså i en periode bruge vinduerne i din lejlighed, eller det bliver så din søsters lejlighed? Hvor er hun? Er hun hjemme? Nej, hun er i Kina. I Kina? Endnu bedre. Mens hun er ude at rejse, vil vi så kunne bruge hendes vinduer til at sætte vores reklameskilt op, sådan at man kan se det ned fra gaden af? Ja, eller okay. Jo, det må vi da godt. Godt. Eller, ja, vi bruger jo ikke. Ja. Nej, det vil være perfekt. Så kommer det til at foregå på den måde, at når vi er færdige med at sende her i aften, så dukker vi op hos dig. Vi har et skilt med, og vi har også et kamerahold med, sådan at folk, der bor uden for Langebro, altså kan se effekten af vores reklame, ikke? Vil det okay? Ja. Er det okay? Jamen, er du længe op? Jamen, hvad laver du egentlig? Er du arbejder? Jamen, skal du tidligt op? Jamen, nej, jeg skal rejse snart, men jeg går ikke i seng for sent ud på natten. Når der er nogen, der ringer på ved 11:45 i aften, så er det også. Så skal du bare åbne. Det skal jeg nok. Skal vi sige det? Okay. Tusind tak. Så ses vi. Så ses vi der. Ja. Tak. Hej. Så det er ordnet. Daniel? Du har udtænkt en løsning til, hvordan vi kan gøre det. Kan du tage den med? Fordi hvordan gør vi det sådan rent praktisk? Jo, men jeg har en idé her. Jeg tager lige det her, ikke? Jeg har tænkt på, altså, må lige prøve at se det billede der? Ja. Altså, det er jo sådan nogle standardvinduer fra 1926 af. Okay. Ja. Er det det? Det er det. Ja. Og de glas, der er inde i der, de er typisk, altså lige så store som den her, ja. 101,5 cm og cirka 37,5 cm bred. Og der har jeg tænkt, at vi kunne tage sådan noget skumpap her, som vi kunne skære til, og så kunne vi klistre noget sort karton på, skære vores bogstaver ud sådan lidt efter øjemål. Ja, men hvor mange bogstaver? 1, 2, altså, 3, 4, 5, punktum, 6. 6, 7, 8, 9, 10. Så skal det være, hvis vi starter her, ikke? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så skal vi over i hendes lejlighed. Nej, det synes jeg ikke. Så er det bedre, at vi tager punktum, der sætter ind bag der i tallerne, eller laver en ny en af dem her og sætter tid sammen med i. Okay. Det er vist så dumt ud af det andet. Hvad så med de små vinduer ovenover? Fordi hvis vi belyser det bagfra, må du se, så ideen er så, at det her bliver sat op i vinduet, og så kommer der og lys. Og så kommer der noget lampe på bagfra, som ligesom, så man kan se det ude på gaden. Ja, men hvad så med vinduet, der er heroppe? Jamen, der må vi jo tage noget sort karton og klister på også, der så vi får en fuld effekt. Kommer ikke til at komme lys ind i lejligheden overhovedet? Nej, men det må de jo så leve med. Er hun ikke i Kina? Jo. Jo. Søsteren var i Kina. Jo, men det gør vi. Okay. Og så skærer du det ud, eller hvordan? Med? Jo, men jeg har taget sådan et sort karton her med, som jeg har forproduceret. Og så skærer man egentlig bare bogstaverne ud her. Ja. Vi maler kun i'et. Og det er sådan lidt efter, som sagt, øjemål. Og så klister vi sådan noget papir bagpå, så vi bedre kan se det ude fra gaden af. Og det er egentlig sådan, vi gør det. Det er det ikke okay? Jo. Jeg skal lige se, hvor langt vi er. Ja, der er jo ikke så lang tid til. Men skal jeg ikke bare gå i gang med det? Jo, gør det. Så kan jeg få lov at låne det her? Ja, du kan sagtens godt være. Det gør jeg. Men du har lavet det igen og 11 og det der, ikke? Ja. Godt. Lad os prøve en gang og vende tilbage til den 11. times fuglekasse i Hos Ørsteds Parken i København.
som jeg sagde tidligere, hvis nye seere er stået på, så har TV2, der var noget uden for kassen. Vi har ikke besøg i vores fuglekasse nu, men der var en skygge uden for kassen. Så hvis vi lige kigger efter, så kan det være, vi får besøg. Nej, TV2-været, som fortæller, hvad vejr det bliver, har deres egen fuglekasse, hvor der allerede er flyttet en blommejse ind. Vi venter på, at der skal komme en beboer i vores fuglekasse i H.C. Ørsteds Parken i København. Lad os prøve at stille om til vores lille bitte overvågningskamera. Der er et eller andet lige udenfor, men det er ikke. Vi har ikke lyd på derindefra. Det er bare et overvågningskamera, men altså. Jeg tror også, det er sådan, at når en fugl skal beslutte sig, så kan den godt kredse lidt omkring hullet for at finde ud af, om det er der, den har lyst til at bo og slå rede. Men som det er nu på billederne, så ser det ikke ud til, at der sker noget. Ja. Det er måske også lidt for optimistisk, at der på første aften, her hvor det er ved at blive nat, skulle flytte nogen ind. Lad os i stedet for. Fik du ringet til ham fra FOM? Ja. Hvad sagde han? Han sagde, du godt måtte ringe. Okay. Ja. Sagde du, han skulle lave nogle spørgsmål? Ja. Godt. Så gør han klar. Så skal vi se. Har du nummeret der? Godt. Skiltet er færdigt. Det er et I. Det er lidt flosset i kanten, men det ser man vel ikke på lang afstand? Nej. Lasse, er det Lasse Schelbæk? Det er det, ja. Fra FOM. Nu skal du høre, at du er blevet ringet op af Daniel, vores produktionsleder. Det er korrekt. Og I har jo forespurgt om at få et interview, og det kan vi sådan set godt lave nu. Vil du kunne lave det på 4-5 minutter? Ja, det går nok. Godt, så har vi tid til det. Hvordan foregår det? Hvad kommer det til at handle om? Er det sådan, at du optager på en båndoptager, og så har du nogle spørgsmål? Altså, jeg har tænkt mig at optage det, fordi det gør det lidt lettere for mig, når jeg skal skrive det i morgen, kan man sige. Godt. Ved du hvad, jeg putter dig lige på medhør, og så kan jeg bedre koncentrere mig. Det er glimrende. Du spørger bare løs. Jamen okay. Da Nielsen Team startede op, hvorfor valgte de så at reklamere for programmet om natten på Kanal København? Altså, det er jo der, hvor de viser frække film. Ja, det er en lidt længere historie, men vi vil gerne reklamere for programmet, havde ikke råd til de store reklameudgifter, og derfor så besluttede vi så, det var Mads Bryggers idé, han sagde, på Kanal København kan man få meget billigt 100 visninger af en reklame for 5.000 kroner. Så det gik vi videre med, og derfor blev det, som det blev. Okay. Det viser sig så, at en ung journalist fra Politikken ringer så til mig, og spørger, hvorfor vi reklamerer på en pornokanal. Og hvad svarede du der? Jamen, der svarede jeg. Altså, hvad siger du? Jeg forstår ikke, hvad du mener. Og det er først der, det går op for mig, at de her reklamer bliver vist om natten, og jeg spørger journalisten, hvor ved du det fra? Og han siger, det er hans ven, der har set det, og jeg spørger ham, hvad hedder din ven så? Fordi jeg aner ikke, hvad der foregår, og tror jeg. Jeg kender Kanal København som et sted, hvor der bliver vist, hvad skal man sige, gode, sunde programmer, blandt andet kristne programmer fra gospel udsendelser, og jeg har også set nogle gode campingprogrammer, det skal jeg sige til seere uden for København. Det er jo en kanal, som viser meget fine programmer, og jeg tænkte, det er et godt sted for os at være. Så det er først, da jeg bliver ringet op af den her journalist, det går op for mig, at det her bliver vist om natten. Så det bliver sådan lidt af en sag, og
Jeg skal... Det tager ret hurtig fart. Blandt andet så stiller Louise Frevert fra Dansk Folkeparti det, der hedder et paragraf 20-spørgsmål til kulturministeren, hvor han skal svare på, hvorfor der bliver brugt licenskroner på at reklamere på den her kanal. Ikke? Så det er ikke så godt. Undskyld, siger du Louise Frevert? Er det ikke lidt hyklerisk, at det lige præcis er hende, der stillede det spørgsmål? Altså hendes fortid taget i betragtning? Hvad mener du? Jamen altså, hun har jo været, hvordan siger man det, pornoskuespillerinde. Hvad siger du? Har Louise Frevert lavet? Det vidste jeg ikke. Det anede jeg ikke. Men altså... Det var jeg ikke klar over. Nå. Jamen, så er du gået glip af noget. Men man kan jo så sige, at I er jo stadig, så I må alligevel have reddet stormen af. Der sker det, at da jeg så skal svare på alt det her, så fortæller jeg så, at det er ikke licenskroner, jeg har brugt på det her. Jeg har brugt mine egne penge, jeg har betalt det ud af egen lomme, og derfor så, kan man sige, får vi lov til at gå i gang med det her program. Ikke? Men altså... Jeg kunne godt være røget på det. Jeg vil lige vende tilbage til en ting. Det var, du sagde, det var Politikens journalist, der sagde, at det var hans ven, der havde set det. Ja. Okay. Okay, jeg ved, at jeg ikke har så lang tid, og der er noget, vi har snakket om på redaktionen, som jeg simpelthen bliver nødt til at spørge om. Ja. Det var første gang, du kyssede din kone, Malou Aamund. Tænkte du så, wow, jeg er sammen med kronprinsens ekskæreste? Det skal du lige gentage. Altså, første gang, du kyssede din kone, Malou Aamund, ja. Tænkte du så, wow, jeg er sammen med kronprinsens ekskæreste. Hvad siger du? Har min kone været kæreste med kronprinsen? Det anede jeg ikke. Ved du hvad? Kommer det i bladet, det vi snakker om her? Det er i hvert fald båndoptageren, kan man sige. Godt. Lasse, lad os slutte her, fordi det kan også gå hen og blive for plat. Så lad os slutte den her. Skal okay. Vi sige det? Jamen, det er helt i orden. Den er god. Tak skal du have. Ja. Så fik vi ordnet det. FHM. Hvad betyder FHM? Jeg ved det ikke. Ja. For Him Magazine. Godt. Lad os for sidste gang i aften stille om til vores fuglekasse inde i H.C. Ørstedsparken i København, hvor der før var lidt aktivitet uden for hullet. Men som det ser ud nu, er der stille omkring vores fuglekasse. Der er ellers lunt og godt, kan man se med lidt hø i bunden. Vi har fuldstændig fulgt de anvisninger, som TV2-været også har brugt. Altså, den sidder i halvanden meters højde, en meters, halvanden meters højde. Der er mange, der tror, at man skal sætte en fuglekasse meget højt, sådan at katten ikke kan nå den. Men det bedste er altså at sætte den bare sådan en meter eller sådan cirka i hoftehøjde. Men jeg ved ikke, om der her klokken 10. Der var et besøg. Der var besøg. Der var besøg i kassen. Så du det? Ja. Vi har fået en lille beboer i vores fuglekasse. Lad os prøve en gang. Det er ikke sådan, at vi kan gå tilbage og se, men i hvert fald så var den... Jeg har nogle fuglebøger her. Den var trænattergal. Nordsanger. Kan vi ikke lige prøve at stille om igen? Det vil gå så hurtigt. Lad os lige prøve at se. Kunne det være en rødkælk, som har det her, som er sådan lidt rød på
Der er den igen. Den er der igen. Lom til vej derpå. Vej på. Prøv at stille om til det igen. Der var besøg. Prøv at komme op. Kan vi ikke stille om til... Der er ikke nogen forbindelse? Okay. Så må vi gå ind og sætte det op igen i morgen. Ja. I hvert fald besøg i den 11. times fuglekasse her lige inden vi slutter af. Hvad er klokken på dit ur? Fordi mit... Den er 2:30. Er den 2:30? Ja. Gud, jeg troede, vi havde 10 minutter igen. 3:30 måske. Men det er det her ur, det går helt til, at stå. Er der andre ting, vi skal ordne? Vi skal have de skilte klar. Ja, de er allerede klar. Nej, vi skal have skiltene klar, og så tager vi ud til ham Simon, og så sætter vi dem op. Ja. Og så kan vi måske senere gå ind og se. Det kan du måske gøre, Daniel. Gå ind og se, hvad der er sket med fuglekassen inde. Jamen, det vil jeg med glæde. I parken. Kan vi gøre det? Det vil jeg meget gerne. Godt. Jeg tror ikke, der er mere. Nej, der er ikke mere. Vi tager hjem til Simon, så sætter vi tingene op, og så ser vi, om vi ikke kan få noget reklame her for vores lille program. Ja. Pst, pst. Ikke? Er det ikke det? Jo, godt. Sig det. Du skal bare være sikker på, at du har alle bogstaverne. Jo, men det har jeg også nogle ekstra de andre. Jeg manglede kun lide. Kan vi ikke tage et eller andet med til ham? Noget vin eller noget chokolade? Chokolade måske, ja. Jo, jamen altså. Det er det, jeg bygger. Det er jo ret utroligt. Jeg synes, det der FHM, jeg synes, det var lige på grænsen. Altså. Hvad? Jo, men det altså. Men det er selvfølgelig det er også meget sådan... Det er jo meget mandeblade med stort M. Ja. Det er jo ikke så meget dig. Men lad os pakke så. Ja, jeg tager det her. Hvem tager med og filmer? Michael måske. Svarne. Okay, godt. Tænk dig at besøge kassen der. Det er første aften. Hvad det var for en fugl? Jeg synes, det lignede en rødkalk. Jeg så det ikke rigtigt. Den havde det der sådan lidt... Der er også... Det er jo svært at se, når det er sort-hvidt.